at man så er det Uffe, der er til festehavet, mand. Nå, men Uffe var på sin salgbrille, som sagde, at Uffe havde frisk noget godt luft, mand. Så nu er jeg fandme taget til Jylland, mand, for at se noget festehav, mand. Det er eddermame stort, det her, mand. Det er godt nok det største svømmebassin, Uffe nogensinde har set, mand. Nå, men det er helt vildt frisk natur, mand. Og prøv at se der, mand. Så kan man køre ned på stranden i bilen. Det er bare fuldstændig vildt, mand. Stor panorama, udsigt og alt muligt, mand. Det er simpelthen for vildt, mand. Uffe skolen, mand. Hun siger bare, at det ikke er så godt for håret, mand. Men det er lige meget Uffe for frisk luft, mand. Og så får han ekstra tilskud op for kommunen, mand. Fordi han får frisk luft, mand. Uffe, du skal tænke på sundheden, siger hun, mand. Nå, men Uffe, han har været ude og gå en lang tur, mand. Så nu har jeg fået frisk luft nok, mand. Uffe siger, at det er det rigtig dårligt, mand. Og husk at besøge et eller andet naturlort.